Ja, det er godt. Jørgen Larsen holder af heste. Han holder også af sodavand. Altså af Larsens egne fra Saltum. Vi har en målestok, som far han sagde, at vi skulle tjene 10 øre. Og 10 øre holder nok stadigvæk sted. Det vil sige, du er tilfreds, hvis du har 10 øre i overskud på sodavand? Ja. Hvor mange sælger du? Jeg sælger vel 250 millioner. Larsen har fundet melodien i Vendsyssel. Købmanden i Saltum sælger Larsens vand til 6,95. De berømte koster 15,95. Det er typisk sådan, at når børnene begynder at tjene deres egen penge, så går de over til mærkevarer, Coca-Cola, og som er de dyre ting, ikke også? Men lige så snart, at de flytter hjemmefra og får hus og selv får børn osv., så slår man over på de billige sodavand. Det er jo halv pris, eller derunder. Man kan spare rigtig mange penge, ikke? Hvad vil købmanden i Saltum helst sende? Saltum, han er glad bare, han sælger noget. Er det jeres vand, noget af det der? Der er mest kulsyre i den der. Jeg vil tro, det her det er vores. Er der 7 kroners forskel på de to vand? Nej, kulsyre det koster ikke så mange penge, men de bruger mange reklamekroner, hvor vi kører direkte til forbrugeren i stedet for. Jeg var lidt sur over, at hun skulle starte, fordi jeg synes slet ikke, løbet det passer til hende. Men jeg får ikke noget, jeg skal have sagt. Det er lige godt, at pigerne lige bestemmer det hele. Nu har hun, at hun skal ud i langløb. Og når det var langløb, så ville de starte i det. Men hun står alt for hårdt i dag i forhold til de andre. Men det er også et løb, der er mange penge i, ikke? Jo. Men hun går ikke godt i Aarhus. Nej, men altså, jeg synes heller ikke, det er, fordi det er mange penge. Jeg vil hellere vinde et løb til 35, uden at have 5.000 til 5.000. Du har også flere penge end sammen. Ja. Jamen far, han har jo ligesom været igennem alt det der med store løb og store sejre og lauberkranse. Og det har vi jo ikke. Men jeg har i hvert fald ikke, fordi jeg er født for sent. Ikke? Altså, jeg må da indrømme, hvis jeg nogensinde får en hest og vinder derby, så kan jeg godt dø i fred. Er det det, det handler om? Eller hvis jeg bare får en hest, der starter i derby. Rytmen er ikke god nok i dag. Den holder da fat, Bandi 5 der. Det er meget nemt, den pågælder her. Den ligger stadigvæk sidst i klumpen der. Vi har kørt den på den samme måde, Jørgen. Jamen altså, det er kun, når hun er så vanskelig, så altså, hvis han kører noget før, så hopper hun bare. Og især i dag, når hun har en af de dage, hvor hun ikke er helt perfekt, så skal der slet ingenting til for. Så vil jeg sige, at det er kunst at bare køre hjem, uden at, hvis han kan gøre det, uden hun får fejl på. Så er jeg også godt tilfreds. Ja, det var ganske udmærket. Og hun var fejlfød. Ja. Nej, det var faktisk flot. Hvad blev det, en fjerdeplads? Ja, det var faktisk flot.
Det var mere end forventning. Kæft superstar, ja, han gik godt. Tak, far, vi skulle have trådet vandet. Jeg tror ikke, han kunne stå distancen. Hvornår fik du din første hest? Ja, det fik jeg i dåbsgave. Og der havde du ikke meget glæde af den. Nej, hvornår havde du glæde af den? Det er svært at sige, men altså, jeg har jo altid haft med hesten at gøre, siden jeg var helt lille. Altså, et par år, vil jeg sige. Men der blev ikke krævet af, at I skulle hjælpe til hjemme på fabrikken? Jo, det gjorde det. Det kom i første række. Og så måtte hestene komme bagefter. Men hvad laver I da? Jamen, vi laver alt muligt. Hvis der var nogen, der var sovet over om morgenen, så var det os, der skulle op og tage den plads, hvor der var nu var en, der var sovet over. Og sætte kasser på bånd og alle de ting, der nu var. Skolen, det kom også i anden række. Det er helt sikkert. Far, han mente i hvert fald, det var noget, man kunne gøre, når man havde fri. Han havde sagt noget om, at man behøver i hvert fald ikke gå i skole ret lang tid for at kunne blive til noget. Det var til, nu når at vi har de rene flaske her i, dem her mor vaske, og så fik jeg en ren flaske ind her og satte en ren flaske på det, og så var den her fyldt, og så satte jeg den her hen, og så satte vi kapsel på. Og så min lille søster, hun satte etiket på med hånden. Og der lavede vi 700 i timen, hvis ikke der kom nogen af fars mors venner og forstyrrede os. Fordi hvis far og mor havde en stor omgangskreds, og hvis de kom nogen af dem på besøg, så stoppede far bare maskinen her. Der havde vi tid til. Skulle man jo være sikker på, at det var en kapsel, vel, så gik den i stykker heroppe. Var der så skæld ud, når det gik galt? Ja, han kunne godt skille lidt ud, men han blev hurtigt god igen, så det var ikke så galt. Han havde den evne, at han kunne blive tovlig galt lige her og nu. Og det har jeg nok arvet lidt efter ham. Jeg har også temperament, men jeg har så den fordel, at hvis jeg skiller ud, så skiller jeg kun ud lige her og nu, og så er det til. Det er ikke nag. Nej, det gør jeg ikke. Men jeg kan blive tovlig galt. Det ved jeg jo mine medarbejdere også, men jeg tror nok, at de respekterer mig for, at de ved, når jeg vender ryggen, så er jeg lige god igen. Men har de lavet noget forkert, så skal de også have en skib, eller hvad, så bliver vi aldrig dygtige nok. Hvor mange laver I timen nu? Vi laver 48.000 af glasflaskerne og 10.000 af de store 1,5 liter. Så hvis vi omregner, så er omkring 100.000, 110.000 ting. Hvor gammel var du, da du begyndte at producere sodavand? Jamen, det var til... Jamen, jeg har været den 10-12 år eller sådan noget. Og så tog du studentereksamen? Og så nej, jeg tog ikke studentereksamen. Fordi jeg gik bare i realskolen, men dengang, at jeg synes det var nok, så tog jeg hjem, og så begyndte jeg at lave sodavand for alvor. Og så har jeg kun lavet sodavand resten af min tid. Og det er jo et godt tilfreds med. Pasteuriseringsanlæg, og så skal jeg blive ved at stå her og se efter, fordi lige pludselig så kommer vandet bagefter, og det skal i flakken. Og hvis jeg slår for tidligt af, så går jeg mange penge tab, men i samme øjeblik, som man har vandet her, så skal det slås fra. Ellers så er hele sukkerlagen ødelagt. Her har vi den aftale, at selvom dronningen hun kommer, så må vi ikke have lov at gå herfra, så gå hen og sige goddag. Vi må ikke have lov at gå herfra. Hvis en bil kommer ind med en flaske på 60.000, flasker, så kan den være fyldt igen på en time. Hvad gør den her maskine? Den maskine, den lugter i flaskerne, fordi
plastikflaskerne kan ikke tåle de store grader, så skal vi være sikre på, at det ikke er noget i flaskerne, når de kommer her. Hvad tror du, den lugter af? Ja, det kan være petroleum, og det kan være benzin. Og den der, der har han taget en forkert. Det er en petroleumflaske, ja. Det er en benzinflaske. Og det garanterer I så for, at det ikke ryger videre ind i systemet og bliver rundsendt igen? Jamen i samme øjeblik, som de kommer her, så bliver de her, og så i morgen, så bliver de knust i flasker. Det bliver destrueret. Ja. Hvorfor er I så glade for at få kapsler på? For det første, så vil vi gerne sådan, at gevinden den bliver ikke beskadiget. Og så vil vi også gerne, hvis folk de har brugt den, det er benzin eller et eller andet, så er lugten, den bliver i flasken, hvis vi har skruekapslen på. Vand og sukker og kulsyre og saft. Ja, det lyder simpelt. Hvad er det, vi har her? Det lugter af appelsiner i hvert fald. Ja, vi har jo vores safter, som vi køber i København. I har jo købt dem i de lande, hvor de frugter, de nu engang har vokset. Og så bliver de bearbejdet i København. Den appelsin her, den er ikke andre fabrikker, de kan købe. Den er lavet efter vores mad. Er appelsinvand, er det vigtigste produkt? Stadigvæk? Jeg vil sige, at appelsin og cola, det er de to største varer vi også. Ja. Nu kommer vi også meget saft derinde. Nå. Men må man godt kalde sådan noget en squash? Det må man godt. Jamen, det er jo ikke en squash i den forstand, som reklamefilmen siger det. Nej, men der er mange slags squash, så jeg tror ikke, det er navnet, som er patent på. Men det er altså muligt. Det er 50-70 dykker. Lige præcis, det må jeg have, det ved jeg ikke. Altså tilbage i min barndom, der var en lille, bitte og bitte. Det var ikke så stort som dag. Altså, jeg er blevet udvidet 2, 3, 4, 5 gange, mens jeg har været der. Hvor længe har du så været her? Lidt over 3 år. Det fylder jo ikke meget i forhold til de kedler her. Nej. Hvor mange der fælder jeg til de tanker, vi har fået herinde? Der kan være til 350.000 flasker i. Og det er for, at blandemesteren kan have så meget blandet inden han tager afsted som muligt. Hvad er så det, du har her? Det er recepten. Og der må vi ikke kigge over skulderen så. Det må man godt tage. Hvis vi skal lave 350.000 appelsiner, så skal vi ind og finde en appelsin. Så skulle vi komme her. Du har jo en utrolig kendskab til det her sigt. Er det så nødvendigt, at du skal være her hver dag? Nej, det tror jeg som ikke. Jeg tror som også, de ville være glade, hvis ikke jeg var hver dag. Men det er ikke så nemt at smitte mig ud. Men du er jo alligevel utrolig optaget af hele maskineriet. Ja, men det er nok fordi, at jeg synes, det er sport. Og jeg er nok sportsmænds konkurrencemenneske. Jeg kan godt lide, at det sker nu, og jeg synes, det er spændende, når det virkelig går stærkt. Man kan se, at det glider ordentligt. Det er produktionen. Hvad så, når du skal ind og sidde ved kontoret? Nej,
rode i papirerne op. Ja, det er ikke mig. Det vil jeg hellere have. Det er godt, jeg har en solid kone. Det kan jo mange af de ting. Men selvfølgelig er der nogle ting, jeg skal ind og lave, men det går hurtigt. Du skal også ud og slås med kunderne. Du skal også sælge, ikke? Det er du vel med til. Ja, det er jeg med til. Det kan jeg også godt lide at komme ud og snakke med folk. Men altså, produktionen, det er helst det. Er det en god dag i dag? Ja, den er ikke så dårlig. Den er ikke så dårlig, men det er jo ikke højsæson nu. Men nå, det er ikke dårligt. Nå. Jamen, når man nu ser for eksempel Ugeavisen, eller hvad det er for en reklame, der tilfældigt ligger på bordet, så kan man se Vanner, 24 Saltum Hårdbjerg for 16,95. Ja. Er det dårligt nyt, eller er det... Nej, det er godt nyt, fordi det skaber jo lidt ekstra. Det gør ikke noget, det er vi glade for. Jamen, 71 øre per sodavand, det er da ikke møg. Nej, det er ikke mig. Men vi får også noget mere for den. Det er vi nødt til, ellers så går forretningen ikke. Det kunne jo godt friste nogen til, at så skulle man spare lidt på appelsinen, at der ikke var så meget appelsin i. Det gør vi ikke. Der er det, der skal være i sodavandet. Det gør vi ikke, og det er jo ikke sådan, at fordi det er tilbud, så laver vi noget andet. Du siger, at der er det smagstof, der skal være i. Ja, men... også de appelsiner, der skal være der i. Men det er vel egentlig jer, der bestemmer, hvor mange der skal være i, ikke? Jo, men hvis vi bestemmer forkert, eller for lidt, eller for dårligt, så sælger vi heller ingenting. For kunden er trods alt kvalitetsbevidst. Lige så vel som at kunden er prisbevidst. Vi har nogen, der ligger herinde, jeg lige skal have klippet på, og så se, om de scorer vand og sådan lidt. Det kan godt være, at de sælger lidt bedre. Nå. Lidt bedre. Med store hjerter på. Hvordan er det at have sådan den halve familie ansat i firmaet? Mor og hendes søster, det er faktisk skræft af mig, så de vil gerne bestemme lidt. Ja. Og hvordan går det? Det går fint. Der er jo gør, som de siger. Vi har et godt samarbejde derude, ikke? Slet ikke. Det er noget. Vi råber lidt højt en gang imellem, men det er... Hvorfor gør I det? Hvorfor vi gør det? Jamen, det er jo, når vi går herude, vi døjer med at høre, når vi skal. Det er simpelthen ikke nødvendigt. Og det er ikke, fordi de ikke hører efter, hvad du siger, eller nej, hvad din søster siger? Nej, absolut ikke. Nej, det er det bestemt ikke. Vi har godt nok nogle bestemt opgaver, men altså er travlt, så kører jeg ud med sodavand, eller læser biler her på, eller lagermand, eller krogsfører, og det er det, der gør sjovt, det er, at der er ikke en fast pind, man skal sidde på. Jamen, hvordan er din far? Ja, han var speciel. Det tror jeg, alle vellemboere, de er. Han vil være nummer et. Prøv lige en gang at kigge her. Hvad er det? Jeg har brillerne på. Ikos, det ligger bagerst. Ja, så ved jeg godt, hvad det er for løb. Hvor har du fået det hen? Der stod jeg godt nok og græmmede mig, fordi han blev ved med at ligge bagerst og bagerst og bagerst. Jeg tænkte, det er da forskrækkeligt pinligt, at han ikke gør et eller andet. Hvorfor lå du sådan tilbage der med nummer 9 Ikos? Jamen, jeg havde jo det sidste startspor. Så var jeg blevet lukket ind 14 dage før over i Island Lund. Og der blev det skvært, siger jeg. Og så tænkte jeg, det skal i hvert fald ikke ske den ene gang. Nu var jeg ikke ret lang tid inden, at han kom op. Det gør Willy Pedersen. Ja, han er gået forbi mig nu. Og der har vi så lidt en anden aftale. Vi må godt nok ikke aftale i travløb, men
at jeg skulle lade være med at gå ud på det tidspunkt, da han kom. Og så skulle han lade være med at gå ud, nej, for jeg vidste godt, at jeg havde et eller andet at kunne skyde med til sidst, hvis jeg kunne få lov til at blive liggende stille og roligt. Men du ligger stadigvæk langt tilbage? Jeg ligger stadigvæk langt tilbage. Jamen, vi havde jo slet ikke vundet den siden 1938, vel? Nej. Og det tror jeg heller ikke, det var nogen, der regnede med, at vi skulle vinde den, hvad? Og du blev nej stadigvæk på det tidspunkt? Ja, det var jo pinligt, ikke? Altså, han var inviteret til at deltage i det løb. Han var udtaget, ja. Eller udtaget, eller hvad det er. Så kører han. Og der ligger, er det helt derude? Ja. Du ligger helt derude? Ja. Der var langt op til. Det er jo helt utroligt. Jeg vil aldrig se det sådan. Ja. Det var langt derude. Vi ser det heller ikke rigtigt, for varmen han slap det også. Det er utroligt. Der fik du køren. Der er jeg da fået køren. Det. Hvad skete der i det løb? Det er jo det, at det sker samtidig, at et hold fra anden division, de går op og slår et i Superligaen i en pokalfinale, hvor at alting det kan ske, og jeg vil sige, det var nok det, der skete den dag. Og det er jo ikke tilfældigt, at du har vundet over 400 travsejre. Det ved jeg ikke nu. Konkurrencen var ikke så hård på det tidspunkt der, så... Men det er klart, at dengang kørte man mig, og det gav jo noget rutine, og vi var måske lidt på lige fod på det tidspunkt. Siden 1958 har Charlotte Lund Travbanes sagkyndige publikum deltaget i kåringen af årets hest. Med 929 stemmer faldt afstemningen ud til fordel for Stal Saltums pragtfulde hængst Ikaros. Hvad bliver der sådan en hest? Jamen det gik jo lang tid inden, fordi han skulle måske nok have været aflivet 2 måneder, 3 måneder, halv år før. Men altså sådan en hest hver gang, at man bare tog ham op i stallen og børste ham, så kom minderen jo frem over de løb, som vi nu har vundet sammen. Så vi trak nok lidt for længe ud, men så tog vi et par dages ferie, Inge og mig, og fik snakket med dyrlægen, og så fik vi ham aflivet. Han er begravet ude på vores ejendom. Men lige så rart det er at have en god travhest, lige så kedeligt er det at skulle have med den. Det er ikke skønt. Det er ikke skønt. Det er, men det skal jo, men tårerne de pipler noget sådan der. Den her Bo William. Hvor har I fundet den henne? På Fyn. Det var en opdrætter, som vi har kendt i mange år, som arroterer med. Og så synes vi, afstamningen, den kunne vi godt lide. Men vi har købt den ubeset. Men er dine døtre, er de så lige så interesserede i hest, som du er? Ja, næsten mere. Næsten mere. De snakker kun trav. Ja, det er da meget sagt, men altså... Jo, de er helt fanatikere. Og fik de så lov til at købe den? De fik lov til at købe den, ja. Ej, nu skal vi sige, det var lidt sny, at jeg købte den først. Fordi de har set den, at opdrætten arroterer med en i Vælsflade. Så tænkte jeg, at dem var jeg hellere jo, det at købe. Og så købte jeg den. Men så opdagede de, at jeg købte den. Så siger de, jamen, at de skulle jeg have den. Så jeg tjente ikke noget på den. Og det gjorde du nej, dog ikke? Nej, det gjorde jeg ikke. Men er det en, man kan tjene penge på sådan en hest som den der? Pigeren har været budt mange penge for ham, men de har ikke købt den for at sælge. Altså, det tror jeg nok, det er noget af vores last herude, at... Vi kan ikke lide at sælge en hest. Ja. Ja. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Thank you.
synes, han ligefrem synger. Er det rigtigt? Ja, det er det. Det er sådan set det eneste sted, han synger. Det er, når han kører hest. Og så ved jeg altså ikke, hvad naboen lige siger, men vi har ikke fået klager endnu. Hvor træffer I da egentlig hinanden hen? Ja, vi har da gået i skole sammen. Jamen, jeg har altid, Jørgen, jeg har altid ville have Jørgen, at det var ikke, han var ikke sådan, han så mig ikke, nu er han jo lidt ældre end mig, men det var jo stædig, så jeg fik ham det i hvert fald til sidst. Og nu er han jo meget her, og faktisk ret fætteret, dengang han kørte meget travløb, det er jo sådan en helt beundreskare, der kom sådan efter løben, og også efter vi var gift, det var lidt træls. Jeg vil gerne lave sådan, altid ville, men jeg vil også gerne arbejde med dyr. Og jeg har ligesom sagt til mig selv, at første gang, der var meningen, at jeg skulle pensioneres, når jeg var 47. Fordi så ville jeg arbejde med hest og hunde. Men det blev jeg så ikke. Nej, nu er du 60 endda. Ja, men nu er jeg så meningen, at sønnen skal have lov til at ligesom køre det her på sigt, og så vil jeg trække mig lidt, fordi nu kan man jo ikke hele tiden sige, at man gør det om 5 år. Tiden den løber jo nu, så jeg vil have tid til min hest fremover. Hvad er det, der gør, at I kan eksistere i det marked der? Jamen det er jo, at vores produkt er ganske udmærket, og så har vi ikke de store reklameomkostninger, og så bliver prisen jo også lidt billigere af den facon. Og siger du dermed, at de andre de er alt for dyre? Nej, det gør jeg ikke, men det er klart, reklame og sådan noget koster mange penge. Vi gør vores bedste hele tiden. Det tror jeg, det er en del af det i hvert fald. Vi har haft hænderne op i lommen altid. Det er nok noget af det mest vigtige, hvis man klarer sig i konkurrencen, at man ikke har 8-4 job. Og det var ikke sådan, at I på noget tidspunkt har satset sådan, så I har været bange for, at I satsede hele virksomheden her? Det kunne vi slet ikke finde på. Næh, men når I udvider og sådan noget, så og køber nye maskiner, så er det vel mange penge, og så er det vel... Altså, vi har jo aldrig, bortset fra de allerførste maskiner, vi købte, har vi aldrig lavet lån for at købe maskiner. Altså vi, eller byg, eller noget. Vi har haft pengene i kassen, og så har vi gjort den investering. Vi har ikke gjort den omvendt, og det giver også lidt ro over en investering, når man ligesom, når den er betalt. Hvis den så ikke bliver den succes, som man har troet, så er det jo ikke så slemt, men altså, vi har så været heldige, at det, vi har lavet, det har ikke været helt tosset.